Kaptajn Knas på Inferno. B-spiller. Ligger hårdt ud med at være FK. Starter 3 mænd B. Very Muller. Close. 3 mand B. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Folk er helt væk. Nu peaker vi, mens vi kun er 2 mand B. Peaker igen. Der er kun 2 mand B lige nu. What is happening? Hold da kæft. Beslutsomhed er vist ikke lige vores stærke side her på B-side. Nu har vi kniven ud og står, altså. Nu dør langspilleren over for A. Så kommer der en rotation her. Langspilleren er død, vi spiller side pit. Lang er åben, buen er åben, det hele er åben. Har været i en halv time. Løber rundt med dealeren i hånden. Hov, hvad fanden? Minimap. Hvem er hun? FK igen. Måske set for mange honningkriger demoer. Er tredje mand her. Elendigt flash. Der er ikke nogen der piker på flashet. Flashet bliver sikkert ikke kaldt. Jeg ved ikke hvad fuck den tredje B-spiller laver. Han løber lidt frem og tilbage. Det er Migo. Han er også fucking hjerneskadet. Det kan være det derfor. Vi har ikke nogen banankontrol. Vi spiller 3B. Altså. Hvad fanden sker der? Det eneste jeg forsøger at lave noget, det er Barry. Havde vi overhovedet en dyb smuk den runde? Og by the way. Nu får jeg lige fucking syre flashback. Ja. Kører B uden smoke. Det er crazy. Vi har kun én smoke. Vi er 3B, vi har kun én smoke. Det er crazy. Nu er en smoke med. Barry forsøger at klemme sit fede korpus over det hegn der. Spiller en smoke. Jeg ved ikke hvorfor vi står bag smoke. USP står armor. Jeg ved ikke lige om det er en ting. Sparerunde igen, vi spiller. Jeg ved ikke hvorfor vi bare løber ud i en default fra en sparerunde. Fuld køb. Smoker dybt. Nice. Muller close. Det går for langsomt, og det skal være et løb. Det er simpelthen for stationært det der. Så skal du over bag sandbag. Jeg ved ikke hvorfor. I ikke spiller en mand sandbag. Nu sker der ting. Det der det er ikke godt det der. Ingen banankontrol lige her. Absolut intet. Der kan være en mand bag, der svinger hver sekund bag den halvmur der. Altså. Det er crazy. Det her, det er helt væk. Du skal ikke stå der. Du skal fucking væk. Over bag corner og jiggle eller et eller andet. Han kan stå, altså han kan svinge bag den mullo der, altså. Ja, okay. Og så B-åben. Sparerunde. Okay, ikke nødvendigt med store armor her. Står bare i ingenmandsland. Piker ikke, går ikke sandbag, gør ingenting. Står bare midt ude i det hele og bliver nadet ned til 10 HP. Smoker dybt. Muller close. Det hele det går langsomt. Han kan skyde dig der, altså. Fantastisk teamwork af Barry. Smukt flashet. Ja. Det var ikke Barry, det var Barry der flashede. Det er smukt det der. Vi har bananen nu. For første gang. 7. runde, og vi har bananen. Det er første gang, om vi spiller 3B. Basically hver fucking runde. 7. runde.
der fik vi det, vi kom efter. Banankontrol. Det var smukt. Det var bedre sent end aldrig. Det var ikke kønt, men det var der. Det er flot. Nu spiller 2 bag. Vi har kun en smoke. Det er fint nok, at vi ikke har wasted vores smoke den her gang. Barry han laver psykopatplay, fordi han er helt væk. Barry går sandbag. Jeg tror det er første gang vi har en sandbag. Hvis du nu bliver corner. Nej, nej, nej. Hvad sker der, kaptajn Klaas? Hvad er det, du laver lige nu? Altså, så helvede. Vi er nede og få banankontrol igen. Det er fint. Det er meget alternativ måde at gøre det på. Og der går stået en Kina og Wood i al den tid her. Ja, men vi har endnu en gang banankontrollen. Først man der smukker dyb. Det kunne have sket hver eneste runde. Det sker så først nu. Det kunne de have gjort hver gang. Enten peak foran jeres skraldemolo, eller peak bag jeres skraldemolo, hvor I står i fucking ruller jeres tissemænd og ikke fatter en skid. Det bliver så endelig straffet for. Fordi I står midt ude i det fucking hele. Det ligger elendigt util. Det er igen, altså. Det går bare for langsomt. Det skal ske i løb, det der, og så skal du skal kaste moloen, mens du krydser det sandbag. Du ender med at stå ude i absolut ingenting, og bare blive skudt og nated, altså. Hvad er det her? En køberunde. Deep smoke. Du må ikke stoppe og så kaste den der. Du skal være sandbag her, og så hvem du er med, han skal stå corner, og så kan I fucking crossfire ham der til døde. Hvis der kommer en, der er fuldstændig nok til at løbe gennem moloen. Det er det også. Hvad er det her? Vi retaker bananen her. Med et kontaktplay. Nu er vi begge to 100% committed, altså. Jeg ved ikke, hvorfor I ikke gør et eller andet sammen, altså.